Nå, så har vi så gennemført den dobbelt opgradering 86 plus. To spillere pakke 86 plus. Så hvis vi får noget, altså, vi vil bare gerne have noget bedre end bare 86, fordi det er walkout uanset hvad. To walkouts i en pack med to. Okay. Vi vil gerne have, hvis det er alt kort, så vil vi gerne have en Trophy Titan sedan. Kan jeg få noget? Så er det guld. Holland. Ja. Så endnu en 88. Måske en anden 88 sko. Er der en? Ah, gud, pakket en papir. Så bliver det et Savage, som jeg lavede her i forvejen. Og den anden kunne ikke handles. Vi tager Holland. Giver den anden noget? Nej. Vi kan jo sagtens vente med at bruge ham i en SBC. Altså, det kan vi jo sagtens. Fordi så er det jo stadig godt, at vi får Holland, men altså, det er faktisk godt.